Hejsa! Den her har jeg glædet mig til at vise jer. Det her, det er simpelthen min yndlingsvogn. Det her, det er den, vi selv camperer i. Nu, det her, det er godt nok ny. Vores, den er jo ikke ny længere. Men den her, den er lige kommet fra Cabe. Det er en Cabe Estate 660 DGDL'er. Jeg garanterer, det er den eneste, der er i landet af dem her. Og det er en fantastisk fed indretning for børnefamilier. Lad os prøve at lige gå den igennem, så I kan se, hvad er det, den her den kan, som der ikke er nogen af de andre, der kan. Gaskassen herude, stor og rummelig. Der er ufattelig meget plads herinde. Standard har vi her. Duo-kontrol. Vi har plads til 2 flasker. Der kan være en Napoleon Travel Q herinde i, uden problemer. Den helt store Phantom med stativ og hele baduljen, det er den i vores, så det ved jeg. Og en masse anden pikpak herude. Det passer lige i. Når vi er oppe i en 660'er fra Cabe, så bliver det nødt til at være med den store 2300 kg aksel, fordi vi har alt for lidt frivægt, når det er, at vi kun har 2 ton sådan. Så dem får vi altid hjem på en 2300 kg knot aksel. Det lyder voldsomt, og det lyder lidt stort, men den kører fantastisk bagefter bilen. Den har så stiv en undervogn, så den følger bare med bilen. Man kan jo vælge at købe den hjem med ETS på. Det er jo knotssystem for ATC ved Alco. Det er den her slingerkobling. Men det er faktisk ikke nødvendigt. Jeg savner det ikke på min, men man kan få det, hvis det er. Så har vi jo klassikeren, som der altid er på Caberne her. Der har vi den store servicelue ind her med udtræksskuffen her. Den bruger vi til ski om vinteren og fiskestænger om sommeren. Og så noget af det. Men nu kører vi grænsen en gang imellem. Indeni hovedafbrydere. Der er strøm- og sikringsboksen, den sidder lige her, så det er nemt tilgængeligt, hvis der skulle ske et eller andet. Strømindtag, når det er i staten, det sidder lige her, let tilgængeligt på den side her. Og som I ser, så er det jo en forholdsvis stor vogn. Den kommer som standard med alufælge på. Der kan du kun få den ene type alufælge her, fordi det er 2300 kg aksen, så kan man ikke få større. Jeg har prøvet, det kunne jeg ikke få på min. Kombi-udtaget her, det sidder her, så du har let adgang til noget ekstra strøm og let. Standard vinduerne, size-vinduerne her med rammer, så de har vinterisoleringen. Det skal jo også være på de vogne her. Så prøv at gå om på bagsiden ham. Nu står den her inde i butikken, så det kan være lidt svært at se den anden side ham, men det er jo den klassiske fede bagende fra Cabe med logo og lys i det hele, så det er rigtig lækkert. Den her, der har vi om på bagsiden, der har vi aftømning til toilettet. Det sidder på den her side herom, så det er ude af forteltet, hvilket er jo luksus lige på det her punkt. Og på den anden side derom, der er der egentlig ikke så meget. Du har serviceluen også til dobbeltsengen, du kan komme ind i. Den er igen ikke så stor, fordi det er en Cabe, det er en vintervogn, så der er ikke, så du kan få bord ind. Du kan selvfølgelig få din stol ind, men i vores, der har vi bordet inde på sengen, og det er sgu ikke noget problem. Det er ret nemt. Så lad os prøve at gå ind og så se, hvad den her den har at byde på, fordi den er monsterfed indvendig. Så er vi kommet ind i den her 660 DGDL'er, og igen, sengen her er en fantastisk god størrelse til 2 voksne. Altså mig og fruen har ingen problemer med at være her, og man sover eminent i de her senge. Altså man kan godt mærke, at det er toppen af poppen, vi er kommet ind i. Selvfølgelig er der større modeller inden for Cabe, men det her det er rigtig godt som børnefamiliesvogn. Der er jo ufattelig meget skabsplads. Jeg tror ikke, det lykkes også at fylde alle skabene op endnu. Jeg har selvfølgelig også lidt vægtbegrænsninger i min, fordi at jeg ikke må trække helt 2300, men sådan er det jo. Køkkenet her. 3 kogeblus, vask, masser af skuffer her. Der kan du vælge at få en med ovn, hvis man gerne vil det. Det havde vi nu ikke behov for. Central lås i det hele her, som vi kender det. Åbn her, og så kan du åbne alle skufferne. Og så med den her dejlige udtræksskuffe her, hvor man kan have sine krydderier og sin pasta og sådan nogle ting. Hernede der har vi affaldssortering, så der er 2 skraldespande i. Det er jo også rigtig dejligt, at der er mulighed for det. Overskab her med hylder i det hele, så man har plads til alt sit service. Og igen, nogle store overskab herhen i sædegruppen her, der kører hele vejen rundt. Al teknikken foregår jo herinde bagved. Så der har man herinde, der er der trådløs internet, så der sidder routeren inde, antennen på taget. Det store touchpanel her, hvor vi kan styre alting med hensyn til lys, tænde for vandet, overvågning af diverse tanke og strøm på vognen. Radioen heroppe, og så alle paneler, hvor vi kan styre varmen her, så vi har en rigtig behagelig varme herinde. Her på siden her har de jo lavet noget smart med tv-beslag her. Det er selvfølgelig ikke man kan vippe rundt og få om i sengeafdelingen, fordi det er det simpelthen for stort til. Men det er lavet sådan her med en drejefod. Så det vil sige, at man kan have 32 tommer tv her, som så vender på den forkerte led, når den kører ind. Og når man trækker det ud, så vender man det om, så man kan se det på den rigtige led. Men så har man plads til 32 tommer tv. Hernede nogle rigtig gode skuffer ind. Dem bruger vi til alle vores fjernbetjeninger
alt det, man lige skal have gang i, når det er, at man åbner døren, så man er hurtigt videre. Og så prøv at se den sædegruppe her. Altså, når man er en familie på 4 eller 5, så er der jo eminent plads, når vi har den her type indretning, hvor vi har en kæmpe stor rundsædegruppe. Og det her, det kan jo også laves om til en seng, så en stor dobbeltseng, hvor man sagtens skal sove 2 eller sågar 3, hvis det er, at det er børn, eller det er 2 voksne og et lille barn, så man sagtens sove 3 uden problemer. Så der er 2 sovepladser her, 2 i sengen. Den her model, vi har her, der er 2 køjer, så der er 6 sovepladser. Så er der en lille en, man kan lave til opredning dernede, men det er en meget lille seng. Så det er sådan lidt begrænset. Men i hvert fald 6 sovepladser, og med en 3. køje, så er vi jo på 7. Og det kan man sagtens være her rundt i sædegruppen. Der er så meget plads, og det er en stor bordplade her jo ikke også. Så det er der rig mulighed for. Igen, alle lamper her kommer jo med USB-port i, så ungerne og en selv kan få opladet sine telefoner hele tiden. Så der er masser af muligheder her. Strøm, 230 volt herovre i køkkenet. Der er 2 stykker, så man har mulighed for at få tændt sin kaffemaskine og de andre ting. Køleskabet er et kompressorkøleskab her med køl for oven. Det er rigtig dybt. Og så har vi udtræksskuffen hernede, hvor det er, at det er fryseren. Det virker utrolig godt. Man skal lige vende sig lidt til det, at det er byttet rundt i forhold til, hvad vi er vant til, men det virker faktisk utrolig godt. Kompressorkøleskabet er vi blevet utrolig glade for, fordi det fungerer bare, og det er fuldstændig ligeglad med vejret udenfor. Du tænder bare, så kører det. Det er klart, man kan høre en kompressorkøleskab mere, end man kan høre et gaskøleskab, men derfor er der også lavet en natfunktion på det, så man kan sætte det på natfunktion, så det ikke larmer så meget, når man nu skal sove. Nu nævnte jeg jo skabspladsen før, ikke også? Hernede, der har vi jo et skab til opbevaring. Hernede er der ikke så meget. Det er alt fyret. Det er niks pille, hvis ikke I ved, hvad I laver. Så det er også, hvis jeg. Herinde har vi klædeskabet herinde, hvor det er, at du har mulighed for at påfylde alt fyret også. Og det kan du bruge som tørreskab også om vinteren, hvis man har nogle våde jakker eller et eller andet. Så har vi et kæmpe stort skab her også, med hylder, fyldt med hylder. Og der er masser af plads til diverse tøj og hvad man ellers er med. Så der er rigtig mange hylder deri. Igen, fuld overskab hele vejen rundt her, hvor det er, at du har hylder i, så det er let at fordele tøjet og så videre, hvad man nu ellers har. En lille underhylde til bøger, lader og telefoner. Igen, med strøm herhenne ved lamperne, så det er nemt at få adgang til. Og så er det, vi snakkede om udefra her, med sengen hernede. Alt foregår jo ind igennem vognen, men det er nemt at komme ind, fordi der er masser af plads. Herinde, ingen servicelue, fordi du har hjulkassen hernede, så alt foregår den vej. Den store spildevandstank er hernede, så der er jo indvendig spildevandstank, fordi det er en vintervogn. Vi bestiller også altid alle vores vogne hjem med direkte afløb, det vil sige, at man kan koble fra spildevandstanken og køre direkte ud, i stedet for igennem den, så man slipper for at gøre den ren om sommeren. Der er ikke nogen af os, der gider at gøre den ren, hvis vi kan slippe for det. Men den er rigtig praktisk om vinteren, specielt når vi er i Østrig, så bruger vi jo den, fordi så fryser slangeren ikke til under bunden. Så har man det i tanken, og så får man tømt det hele af, når det er nødvendigt. Så det er rigtig praktisk. Så har vi den lille mellemgang her, hvor du har et bord, hvor du kan sætte ting af og på, hvad man nu lige har lyst til. Igen, endnu flere skabe med hylder. Og hernede, 2 fornuftige store skabe igen. Det er vores vasketøjsskab, plejer vi at kalde dem. Det er det, vi bruger dem til. Så kommer vi herom i børnenes afdeling. Så der har vi en sædegruppe til børnene her, hvor de kan møbe sig ind på. Bordet her, hvis man er lidt halvvoksen, så kan man skubbe til bordet lidt, og så kan man tage det tilbage igen. Så når man kan være her, så kan man sagtens sidde her og hygge med børnene, eller børnene kan sidde her selv, hvis det er, de har nogle legekammerater, de skal have med. En lille lækker feature er faktisk hernede i den her. Der har de ikke bare lavet en låge, der har de lavet en skuff. Så det hele er skuffer herom, så det er nemt for ungerne at komme til og fra og fylde deres ting i. Og det samme gælder under køjen herovre. Hvis der lige er et eller andet, så er der en lille lækker skuff her, man lige kan komme i. Så der er et par små ting. Der er selvfølgelig stadigvæk opbevaring her under neden, hvis man har behov for noget opbevaring. Så der kan du fylde ting ned også, når man nu skal afsted. Der er vinduer og lamper inde ved børnene, så de har lys. Og så har de jo her deres helt egen tv-hylde, hvor der er til tv-beslaget, og der er forberedt hernede under neden. Så det er, at de kan se tv herhenne, både fra sengen eller i sædegruppen, hvis de vil det. Toilettet her er også en rigtig, rigtig god stor størrelse. Der er faktisk masser af plads. Lige før jeg tror, vi kan være 3 mand herude, hvis det skal være. Der er håndklædetørrer på siden her med strøm i. Det kræver 230 volt, men her kan du få tørret håndklæder. Det virker rigtig fornuftigt. Ganske almindelig tæt for et toilet heri. Super simpelt. Nem at skifte til Glissana postetoilettet, hvis man gerne vil det. Hernede har vi jo
skab, så man kender det. Og så har vi her i spejlene, alle spejle kan åbnes, så der du har masser op på vejen her. Det er igen ikke lykkedes også at fylde det hele op her. Der er virkelig rigtig meget plads. Det kan være, hvis man har piger, så er det lettere at fylde alle hylderne op. Jeg har 2 drenge, de fylder ikke så meget. Og så har du brugskabinen herhen også, som man kan åbne, hvis man skal tage et bad. Eller hvis man på heldigvis skal have spule hele badeværelset efter en af ungerne. Så er der rigtig rig mulighed for det. Så det er jo egentlig det er sådan lige en lille hurtig fremvisning af, hvad sådan en 660 DG DL'er den kan. Og den kan bare ufattelig meget, den vogn her. Altså, det er den bedste campingvogn, vi nogensinde har haft at campere i. Så det kan varmt anbefales. Så er man interesseret i den model her, eller har nogle spørgsmål til den model her, så tøv ikke, så tag fat i os, kom ud og kig, så skal vi nok forklare jer alt, hvad det er, den her type vogn den kan, og hvad man kan af ekstra udstyr. Husk, det er Randers, det foregår, det er her, vi har det største udvalg af kabel, så tag fat i os. Vi ses herude. Hej!